jeg vil til hver tid sige Greylag Hammeren. Fordi den har bevist sit værd igennem mere end et årti, ja næsten snart to årtier. Greylag Hammeren er det her short reed kald med et meget stift blad i sig, og det gør faktisk, at teknikken er vanskelig. Man skal vide, hvordan man bruger et kald som det her. Det er et lille instrument, som vi har sagt så mange gange. Men når man kender teknikken, og man ved, hvordan man bruger det, så er der ingen tvivl om, at det her kald her er helt suveræn kald. De mestrer jo alle spektre i grågåsens lyde. Den kan skrige højt, og man kan høre den kilometer væk. Den kan også grynte meget lavt, så når gæsterne hygger sig og forager på marken, så kopierer man den lyd også ganske udmærket med det kald. Det er et helt fantastisk kald, men det kræver noget teknik. Det er altså mit favorit kald. Det er Greylag Hammeren. Det er den, jeg bruger hver gang, jeg er ude efter grågæs. Hvis man pakker Greylag Hammeren ud og bare puster i den, eller køber den i en butik, river den ned fra hylden og puster i den, så er det her stiveblad ikke i vibrationer, fordi der vil kun strømme luft igennem, og så lyder den sådan her. Det har vi demonstreret mange gange. Det er fordi bladet, det stive blad, skal i vibrationer, og det er den ikke der. Så har man hørt noget om, at jamen, de siger noget, at man skal grynte ind i kaldet, man skal komme lyd ind i den, man skal komme vibrationer ind i den. Så kan man overdrive i den anden retning og gøre sådan her. Der er masser af vibrationer i. Der er masser af lyd i, men der er ingen luft i. Det er en balance mellem luftstrøm og vibrationer. Jeg plejer at sige som sådan, at man skal øve sig i det først, og vend kaldet om, så den ikke lyder noget, så folk kan holde ud at være i samme hus, samme område som dig, der øver dig. Tag den op sådan her, og ligesom at hver mand ved, hvordan man bæller en bajer. Sådan skal du holde den. Sæt den ind til munden på den måde. Og så øv dig i den her luftstrøm, balance mellem luftstrømmen og vibrationerne. Og jeg siger faktisk bare sådan her. Slap af med det. Du skal ikke bruge ret meget energi. Du skal ikke blive helt hæs i stemmen. Du skal bare sige. Kan I høre, der er en lille smule vibrationer? Der skal så meget luft ind i den, så man kan faktisk mærke luftstrømmen igennem kaldet, helt herude, 10-15-20 cm fra kaldet. Jeg kan mærke det puste ud på min håndflade. Når man øver sig på det stykke tid, uden at bruge for meget anstrengelse, uden at blive hæs i stemmen, hold den et stykke tid, så uden at tænke over det, så vender man den om. Jeg siger nøjagtigt det samme, som jeg har gjort hele tiden. Kan I høre? Bladet er vibrationer. Når man kan holde det, den balance mellem luftstrøm og vibrationer et stykke tid, så kan man begynde at øve sig på at støde den samme luftstrøm af balance med luftstrøm og vibrationer igennem kaldet sådan her. Når man har det på plads, så har man hele fundamentet, man skal stå på, på plads. Teknikken nu med luftstrøm og vibrationer er på plads. Den er på plads nu. Så kan man trykke luften mere, komprimere luften lidt mere. Det kan man sådan balancere, som man har lyst til. Ændre lidt i det. På den måde kan man arbejde med det. Det her, det er uden backpressure. Det er uden at lave et resonansrum. Det begynder vi at gøre nu. Der har vi gåselyden.
Man kan støde gennem flere gange, 2-3 gange max, men mellemtoner, man kan blande dem sammen. Generelt vil det bare lyde rigtig, rigtig gåsagtigt, når man laver den her, det her resonansrum, hvor man ligesom laver et hulrum. Man kan åbne den, jo mere man åbner den, jo mere kaster man lyden ud. Og det er jo det, man bruger for at, ligesom at gøre sig attraktiv for gæs meget langt ude. Vi har jo altid vinden i ryggen. Vinden bærer lyden med sig. Den her skrigelyd, den kan høres en kilometer væk i medvind. Mellemtonerne, de kan måske kun høres halvvejs ude, men grøntelydene kan jo ikke høres så langt væk. Men det er jo heller ikke dem, man bruger til at fange deres opmærksomhed. Det er de høje skrig, mellemtonerne og de dybe toner, bruger man, når gæstene nærmer sig inden for de sidste par hundrede meter. Der skal det lyde rigtig gåseagtigt, meget naturligt, som om gæstene hygger sig, fokuserer, er afslappet på marken. Men det er altid fornuftigt at bruge kald. For bruger man ikke kald, så er det, at man ligesom mangler den her ægthed, den her naturlige ægthed, der vil være, når gæstene kommer flyvende ind imod information, der står på jorden, deres artsfælder står på jorden, så er der en kommunikation imellem begge parter. Hvis kommunikationen er væk fra jorden af, så er det gæstene, de indflyvende gæst vil tro, der er far på færre, for gæster ikke siger noget, der alle sammen står med strakte halse og kigger en eller anden vej op mod vinden. Det er alle sammen gæster, der er bange for et eller andet. Det kan være en havørn, der svæver hen over dem, eller en rev ude i skællet, eller en virus trækker på vej, eller et par jæger, der er på vej derud. Så holder de deres mund, strækker hals, og begynder at vinde sig imod vinden, ligesom man kan stille lokfuglen fuldstændig forkert op på den måde. Men nu er det kald, det drejer sig om. Hvis ikke man bruger et kald, så har gæsten den fornemmelse af instinktivt, der er far på færde. Vores artsfælder på jorden siger ingenting. Så brug nu et kald fornuftigt. Det er absolut det bedste. Det her, det er mit favoritkald. Greylag Hammeren, for den kan det hele. Det er den højeste volumenmæssige af alle de kald, vi har. Den er lavet af plastik, ikke noget akryl, for plastik egner sig faktisk bedst til grågæssene. De har den her skrættende stemme. Hvorimod kanadagåsen for eksempel, og jamen også inderne, der kan der godt være en fordel, måske en lille fordel at bruge noget akryl i kaldet. Det gør den lidt mere flødeagtig, lidt mere melodisk. Men grågåsens hæse, relativt halvgrimme stemme, der er faktisk godt at bruge i plastikkald, og derfor er denne her helt suveræn. Jeg har prøvet at få det så skarpt som muligt her, men hvis I kigger efter tuningen, så er den her øverste del, den der hedder wedgen her, vi kalder den for, og så hernede, der har vi så selve tonekanalen og bladet herhenne. Den her wedge, den der ligesom låser indmaden fast i det her insertrør her, den skal være, den her top skal være cirka en millimeter fra den her streg hernede. En cirka en millimeter fra. Så når man har det på plads, og bladet sidder jo fast i to låsetapper derinde, det kan man ikke rykke på. Når den her øverste del er cirka en millimeter fra den streg lige der, altså ud af, så er det, at man presser indmaden ind i og holder afstanden og ligesom låser den fast ved at presse den godt ind i. Når man har gjort det, så har man altså tuningen, så har man faktisk tuningen på plads. Og det kan være, jæger selv finde ud af. Altså, så kan man skille kaldet ad, man kan rense den. Hvis bladet går i stykker, og det kan den jo gøre efter noget tid, så får man en ny blad gratis, ganske enkelt. Vi har jo permanent service på vores kald. Det er der, der er så godt for de her. Man kan altid få den serviceret ganske gratis hos os. Vi deler gerne ud af os, vores egen dele her, så de her blade, de her wedge og de her tonekanaler, dem har vi masser af. Så hvis der sker noget med det, så er der gratis service på kaldene. Vi vil have, at I får glæde af kaldet, og I kan finde ud af boden. Det er derfor, vi laver de her film her, og end at dem bliver lagt i skuffen og siger, at det kan jeg ikke finde ud af. Men igen, jeg tager lige den der øvelse igen, som I skal bruge. Slap af derhjemme. I kan køre i bil. Man kan træne alle steder, så længe man vender kaldet om, så der ikke er lyd i det. Og den der en lille smule triller. Der er ikke to fingeraftryk, der er ens. Der er ikke to struber og stemmer, der er ens. Vi er alle sammen forskellige, så man kan ikke sådan sort på hvidt sige, sådan skal du gøre. Men en luftstrøm og vibrationer, stille og roligt. Og så træn den i stød ind i kaldet. Og når I synes, det her er relativt godt på plads, det er lige før, man kan mærke, at det kilder lidt i læberne her, så vend den om
Og når bladet kommer i vibration, så kan I mærke vibrationerne i munden, så lige før det kilder, når I gør det rigtigt, og så kan I høre det med det samme, den er hjemme. Den kan I høre. Der er rigtige vibrationer i bladet. Og så er det, man kan lave alle de her lyde her. Det er de her grundlæggende lyde. Det kan grågåsen godt lide. I får succes med det. Knækker bare ikke derude.